Jamen, vi arbejder blandt andet med verdensmålene ved at sikre god uddannelse til vores medarbejdere. Vi har et velfungerende uddannelsesprogram. Vi tager mange praktikanter ind i vores virksomhed for at sikre sig, at de kommer godt på vej. Vi har en sundhedsordning for vores medarbejdere, så vi sikrer sig, at der bliver taget godt vare på dem. Og endelig så arbejder vi meget på energiforbruget og nedbringelse af energiforbrug i de produkter, som vi leverer til markedet i Danmark. Vi er med i programmet for at prøve at strukturere alle de indsatsområder, vi har på en god strukturel måde, og det synes vi, programmet giver god mulighed for. Det er en god mulighed for at inddrage alle vores medarbejdere og få høstet alle de gode idéer, som de har, således at vi kan gøre en forskel. Vi har mange initiativer, men vi har ikke en struktureret ramme for det i dag, og vi synes, at det her var en oplagt mulighed for at blive bedre. Vi har ikke sådan en unik produkt, vi har fundet endnu, men vi håber på i den her rejse sammen med resten af deltagerne at finde et produkt, som vi kan gøre kommercielt og gøre verden til et bedre sted.